I dag er vi tilbage, og vi spiller med de her to igen. Siger jeg? Hej. Hej. Og ja, by the way, mit nye navn er Indom. Altså, hvor vi gør sådan, altså det er min nye kanal, hvor nu, altså skifter jeg imellem dinosaurer, som jeg er i videoer. Så ja, lad os starte. I dag er vi i Builderboat, hvor vi bygger en Indominus Rex. Det har du jo lige gjort. Og ja, vi har også allerede sådan bygget lidt på den. Jeg var lige meget. Men vi vil gerne lige runde 500 subscribers. Altså, Nej, ikke endnu. Vi prøver at få 100 lige nu. ja. Ja. Et billede. Men jeg kan lige gå af, jeg skal lige gøre det her. Det er mig, der. Og lige lidt. Sådan der. Og by the way, vi har lige chips her. Ja. Det kan godt være, at vi spiser lidt nogle gange. Ja. Men stadig, vi kommer tilbage til nogle... Ja, undskyld, men det er måske 2 år siden nu. Vi er i 2026, og det er 2024, vi begyndte. Ja. Var det Jeg stoppede Ja. lidt. Vi havde også en serie med Blockfruits, men de er ikke blevet sendt ud endnu. Ja. Vi starter om på den. Ja, for vi kan ikke huske, hvad nogle der er episode 1 og 2 og 3 og 4. Ja, og jeg har også mistet dem ind i mine billeder. Ja. Nå. Ja. Jeg skal vi bygge mere. Ja. Skal vi ikke lave et rum til os? Et rum? Så jeg kan være i. Mm. Nej, drenge med den der runde, ikke? Så kan man kigge over alt med sådan. Den. Okay. Drenge. Elias, hvorfor kigger jeg på det? Det er FBI. Okay. Vi laver et rum på ryggen. Skal vi gøre det? Jo. Lige på bagdelen. Nå, ikke lige der. Nej, den er på ryggen. Jeg går lige af. Okay. Så skal du ikke på. Ja, I kan godt gå på hovedet. Okay. Gå lige ned i kommentaren, hvis jeres yndlings-T-Rex er en Indom. Ej, det er ikke en T-Rex for helvede. Ej, undskyld. Ikke noget mere bændende. Nej. Ikke noget. På grund af den her kanal er ikke en, hvor man bænder. Ja. På den her, så bænder vi ikke. Jeg tror ikke, det Ja. Har I nogensinde hørt mig bande? Ja. Ikke engang. Altså, jeg kan huske. Jeg kan bare sige det. Jeg har aldrig gjort det. Eller jo, jeg har gjort det. Du har sagt for helvede. Du har sagt for helvede. Du må ikke sige det der. Men det har du. Nej. Nå, det har du hørt om at sige det. Hvorfor sagde du det? Ja. Og det vil også tage lidt tid at uploade den her video, på grund af, jeg ved ikke, hvordan man sådan editer. Jeg vil lige glemt noget. Nej, jeg ved slet ikke. En meget lille ting. Jeg har appen. Ja. Men jeg ved ikke, jeg skal lige lære, hvordan man gør det. Ja. Så nu vi har poster vi ikke brugt den længere. i 2 år.
Ej, ja, altså, jeg har sådan lige fået det. Jamen, altså, come on. Altså, jeg vil ikke lyve til mine fans. Eller jeg vil ikke lyve til... Altså, den her kanal er ikke til at lyve. Hvordan kommer man op? Ved du det heller ikke? Men går ved halsen. Ved halsen, Mias. Ved halen. Ja, halen. Hvordan det? Ja, sådan her. Ja. Ja. Jeg prøver Ja, bare på sådan her. hovedet. Er vi klar, eller hvad? Skal vi lige have nogle stole? Ikke nu. Men seere, vi vil bare gerne runde 100 minutter. Nej, 1000. Jeg prøver lige nu. Jeg prøver at få 5.000 penge her, altså guld, til at få den her. Mm. Men hold da magligt, det er dejligt at være tilbage egentlig. Mm. Ja, jeg har været længe. Okay, vi vil... når det er, at jeg tror så, når jeg finder ud af, hvordan man editer, jeg editer ud smaskene. Gå lige ud. God. Og du er den højeste også. Det er lige mig. Den højeste. Det bliver jeg ikke. Nej, i spillet, Milas. Ja. Ja, jeg er jo rent faktisk en dinosaur. Ja, jeg har Milas. Du er 7 meter høj. Og jeg og... Så højere, ja. Og alle sammen, vi skal ikke tage af, at der lige sker noget med mine ting. Jeg har en Shadow t-shirt på. What? Tænker jeg nok. Ja. Det er dejligt, men det er også lidt tid siden vi spillede det her. Ja. Jeg kan ikke så godt lide det så meget. Nej, men vi bliver nødt til at spille det for jeres skyld. Altså. Nej, jeg vil bare gerne spille det. Jeg havde en idé, og jeg synes, den var god, så... Men jeg tror også, der var nogen, der gerne vil. Åh nej, jeg kom til at få en ny en. Men Den er bare den samme. ja, præcis samme. Elias? Endelig kom vi tilbage igen. Hans far var bare lige inde. Ja. Det var det hans far, der skulle give ham nogle piller. Jeg er stadig en. Men, altså, vi er ikke ligesom de normale YouTubere, især sådan der teenagers. Altså, Vi er heller ikke meget kendte. Altså, nej, jeg har sådan kun 9 subscribers. ja. Endelig, det er faktisk godt. Ved du hvad? Nej, 100 er alt for meget. Hvor mange likes har du? Det ved jeg ikke. Ja, vi har også kun 2 videoer ude. Yeah. Det er bare, der er en af dem, hvor der ikke er liv på. Ja. Ja. En lille buk. Og jeg tror også, at jeg sletter den. Ja. Det er dårligt. Så er vi snart færdige. Ja. Det går lige af. Gå lige væk. Jeg er klar. Jeg skal bare lige lave sæderne. Boom. Jeg sidder herinde. Inde i den der sele ting. Så er jeg oppe på den her. Sådan er Elias. Jeg kan tage kage. Jeg er klar endnu. Okay.
Okay. Jeg skal lige... Nu er jeg klar. Er I klar? Vent lidt. Jeg skal lige... Er I alle klar? Jeg skal lige lave Er mormor noget. klar? Er bedstemoren klar? Jeg skal lige gøre en... Hvor kom den? Jeg kan ikke slette den. Der er Midas. Jeg sletter den. Okay. Er vi så bare klar? Jeg har ikke kamera imens. Hvordan klikker du lige på den? Den har jeg. Mig og Mias har begge kamera. Jeg er kaptajn, så jeg har den her. Okay, så... okay, så. Alright. Alright. Det var lidt dårligt. Dårlig start. Det skulle være meningen, at den stod op. Dårlig start. Ja, lige nu kigger jeg bare ned i vandet. Ja, vi har bare brug for penge. Ja. Yes, den er... Hjælp! Brems! Jeg dør. Ja. Nu har jeg også. Kan I ikke bare dø jer selv, så jeg kan komme på igen? Ja. Okay. Hey! Men drenge, Ja. ved I hvad? Vi skal have lidt mere vægt over i den anden side. Ja. Det er rigtigt. Hvorfor griner du? Det er rigtigt. Men jeg tror ikke helt, jeg skulle have stået hele vejen hernede. Nej. Vil lige, at man får noget motion. Jeg glemte helt armene. Altså, Jeg hvor er armene? Ja, hvor er armene? Ved du hvad? Vi går videre i næste episode. Vi ses.